skal vi snakke dates, altså det moderne menneskes latterlige ritualiserede parringsleg mellem mand og kvinde. Ja. Som jeg hører, at du var lidt af en fedterøv sidste gang, du var på date. Jo. Hvad for noget? Ja. Hvor har du hørt det? Nå, fedterøv? Ja, det var jeg da overhovedet ikke. Nå. Det var hende, jeg var ude med. Forstår ikke en fin hensydning. En fin hensydning om hvad? Ja, hvem der ligesom... Altså, det der sker er, jeg slår et slag for ligestillingen, Rasmus. Du slår et slag for ligestillingen? Ja. Hvordan slår du et slag for ligestillingen? Jamen, altså mig og Silja, vi er på date for tredje gang, vil du mærke, ikke? Ja. Hvad var det, du læste igen egentlig? Det var sygeplejerske. Åh, ja. Kan du så redde mig, hvis jeg får noget galt i halsen? Eller hvad? Det er lækker. Ej, du er sjov, Christian. Ja, tak. Sig noget mere. Men jeg kunne godt redde dig. Kunne du det? Ja, ja, sagtens. Okay. Så skal ikke være bange. Kan jeg sagtens. Ikke sammen med dig. Nå, hun lyder da ret sød, hende der. Ja, det og sygeplejerske, det er sådan lidt, ja, lidt frækt. Ja, hun er også meget pæn. Der er en lille mænd. Ja. Eller et stort mænd. Okay. Fordi vi er ved at være færdige med at spise, og så er det så blevet tid til at betale. Ja. Og så, ja, så opstår der lidt komplikationer. Puha. Det var lækkert, Christian. Ja. Det var virkelig god mad. Ja, det var det. Jeg er godt nok også mæt. Ja, det er jeg også. Det mætter. Det mætter helt vildt meget. Man bliver virkelig mæt, men på den gode måde. Ja. Altså, det er ikke sådan. Ja, synes jeg. Smag det? Ja, tak. Skal vi have... Ja, tak. Ja. Og kaffe eller te? Eller... Nej, skal vi bare bede om, hvad er det? Tager... Om regning? Ja, regning. Ja, vi får regning herovre. Tak. Men det er så godt at se dig igen, Christian. Ja, i lige måde. Mm. Ja. Tænk på dig. Har du det? Ja. Åh, tak. I lige måde. Så var der sådan, det var så godt. Se, så har vi balladen her, ikke? Mm. Fordi de sidste gange, der betalte jeg. Og så må det jo være hendes tur nu, ikke? Det kan du godt se. Jo, bortset fra, at det er jo altid manden, der betaler, når man er på date. Altså, ja, det er det da ikke. Det er da principielt forkasteligt. Ej. Altså, det er jo, hvor er ligestillingen i det? Ja, er det måske ligestilling, hvis kvinden betaler så, eller hvad? Så altså, er jeg ikke helt med. Alle ved, at manden betaler alt ind til første knald. Derefter så er det så kvinden, der betaler. Det er sådan, det er? Ja. Nå, okay. Så derfor så giver jeg en lille fin hentydning til, at nu er det altså hendes tur til at betale. Ej, jeg synes, det var lige så godt som sidst. Vi to var ude og spise der, hvor jeg... Jeg synes faktisk sidst, det var lidt bedre. Ja, det synes jeg faktisk også. Det var sådan lidt finere, ikke? Hvad blev det der? Det ved jeg ikke lige. Nej. Ej, det var vist nok mig, der gav det, altså. Bare lidt dyrere med det her. Måske jeg har bongen et sted. Så kan jeg sammenligne, fordi det er meget sjovt. Mm. Ja. Det var i hvert fald nok 1200-1300, jeg måtte ligge der sidst. Mm. Det var mig i hvert fald. Så. Hvorfor er det, at du ikke bare siger til hende, hey, det er din tur til at betale? Det kan man jo ikke. Så er der jo lukket geslossen for det varme vand, ikke? Så derfor så bliver det nødt til at være frivilligt, eller virke frivilligt. Så jeg prøver... Okay, ja, nu er jeg med. Ja. Okay, så jeg prøver med en ny strategi, ikke? Okay. Nå, men du kan jo lige gøre dig færdig her. Ja, jeg skal så smutter jeg lige på toilettet imens, så kan jeg give en kop kaffe, når vi... Det kunne være hyggeligt. Ja. Åh, det er smart. Ja, altså, det er okay, ja. Du går på toilettet, og på den måde tvinger du så hende til at betale regningen. Mm, det er altså rimelig... Ja. Så jeg venter lidt derude, ikke? Og så går jeg ind igen. Mm. Er du færdig her? Ja, jeg er klar. Du er klar, og der er betalt, og vi smutter. Det ved jeg ikke lige, om der er. Det ved du ikke, om der er. Det er der nok ikke, så. I virkeligheden er det så det store problem for dig. Altså, jeg tænker, hun er på SU jo. Ja. Og du arbejder trods alt for DR, har masser af penge, ikke? Jo, ja. Altså, hvorfor tager det bare det er jo ikke det, det handler om. Det er jo en principsag, Rasmus, ikke? Det er et spørgsmål om ligestilling. Det er ligestillingen. Det er ligestillingen, ikke? Okay. Det er den, du lige glemmer, jo. Det er den, jeg glemmer, jo. Ved du hvad? Jeg skal lige ringe. Jeg ringer lige. Ja, gør. Ja. Jeg tænkte på, kan du ikke bare smide regningen på hende der? Fordi jeg har... Hende derovre. Ja, og jeg tager den her med. Den smider du bare også. Ja, okay. Hvad, så gik du bare? Jamen, det var jeg nødt til. Hvorfor? Altså, ja, fordi hun ikke ville fange den hentydning, og så fik jeg også
slå det slag for ligestillingen, som var så vigtigt. Ja, bortset fra, at du skyder dig selv i foden en gang. Ikke? Du fik jo aldrig... Ja. Der var jeg allerede sidste gang. Det er også derfor, det er så underligt, at, hun, at alle ved, at manden giver indtil, at man har været der. Mm-hmm. Og så er det hendes tur. Ikke?